alle sammen. Hej alle sammen. Det er Bob Fripp. Og ja, det er blevet rigtig populært. Ja. Ja, og vi vil bare lave en bubble flip, så I kan se, hvad I synes, om vi er gode eller ej. Jeg tror, I synes, det er vi er dårlige kunde. Det her er altså også bare sådan en guldtip. Og jeg har ikke meget vand tilbage. Ja, når vi nødt til at lige gøre sådan her. Kom lige med din. Så for at, Nå ja, så jeg for at du også kan få noget vand. Ja, for det er jo ikke fair for mig. Det er nok noget, som jeg har der om min. Jeg vil nok have kræft mig. Okay. Så gør vi det. Vi gør bare alt det, vi kan. Ja. Hold op. Måske ikke så højt. Mark, det larmer en del, det der. Ej, den havde faktisk stået op. Ja. Det tror jeg også nok, I ved. Det har lavet meget. Den her. Så du kommer i gang? Martin rammer sådan. Ja. Og så har du lige set alle mine. De har ramt bare sådan. Vi skal i hvert fald lande. Hvad er det på den her side? Selvfølgelig har plads på mit ben. Den er for rigtig. Mark, jeg har lige tænkt på noget. Det der er sejt træk, hvor min er lige her, din er det der. Det kommer vi. Det sletter vi. Ja. Ej. Ved I hvad? Vi skal lige fortælle jer noget, ikke også? Mathias, han gjorde det der. Sådan et land sådan her. Ja. Og jeg har lige gjort det der lige præcis bagefter. Så gjorde det sådan her. Doing, eller doing. Men den burde have ramt sådan. Ja, det havde du faktisk gjort. Ja. Og det er slut for i dag. Så vi laver lige en. Mm, så ja. Vi gør det samtidig. Og så bye bye. Godt. Ja. 1, 2, 3, nu. Og... Ja. Ses alle sammen.